Og nu skal vi videre til Sønderjylland. Danmark fik nemlig i sommer en ny verdensmester på hjemmebane. Der var hverken bold, bil eller bat involveret, da Lars Dav hentede guldmedaljen hjem til Danmark. Til gengæld fik han hjælp af Stanley, Nico og en sandsæk. Hør, hvad det drejer sig om. Her er Lars. Han er 25 år og fra Sønderborg. Han er tømrer, og så er han verdensmester. Ja, det er jeg. Han er ikke verdensmester i fodbold. Nej, det er jeg ikke. Det er ikke i håndbold. Nej, heller ikke. Det er ikke i skak. Nej. Det er nemlig ikke den mest almindelige sportsgren, Lars har kastet sin kærlighed over. Jeg hedder Lars Dav, og jeg kommer fra Sønderborg. 25 år, og er bidt af hestesporten med kørsel og vogn. Mine grooms hedder Bent Thotsen, kommer fra Sommersted, er 27 år, og er blevet bidt af at være medhjælper. Sammen med Bent og Haflingerne har Lars vundet Sønderjysk-mesterskab, Jysk-mesterskab, Danmarksmesterskab, Nordisk mesterskab, Europamesterskab. Ja. Og i juli hæv han sig også titlen som verdensmester i tospand hjem. Og hvad tænker man så? Jamen, jeg tænkte, så lykkes det et eller andet sted, og ja, det er lidt den sværeste disciplin. Men hvad siger kæresten til denne besættelse af heste? Jamen, jeg tror da, hun er meget indforstået med, at jeg ligger og kører her en time hver dag, eller 2, eller 3 måske nogle gange. Hun bruger selv lidt tid at køre med nogle ponyer også, og deltage i nogle konkurrencer. Så vi er lidt fælles om det. Hvad tænker vennerne? Jamen altså, den ene sidder jo bag ved mig og er flink til at hjælpe. Men ellers så synes de, at det er en kanonsport at stille op i. Den fine hat bliver lagt på hylden til fordel for ridehjelmen. Nu skal der nemlig fart over feltet. Hej. Hestene bliver lagt i seng for i dag. Og i morgen kl. 8 trækker Lars atter i tømmertøjet. Ja, det var fint, Stanley. Ja, der skal penge til. Sporten er nemlig ikke helt billig. Det koster Lars mellem 50 og 70.000 kroner om året. Heldigvis koster det ingenting at få vejret. Over til dig, Peter Tanef.